Vi er havnet på Kunstmuseet, det er jeg forresten også. Og vi skal se originale værker af en af verdens største, mest berømte kunstnere. Picasso, han er en kunstner, som kom fra Spanien og flyttede til Frankrig. Altså man kan se ligesom de der krukker, som man har lavet om til et dyr. Man kan se krukker og vaser og alle mulige ting, han har malet på. Og man kan se lærkrukker, og man kan se sådan nogle krukker med damer på. Tallerkenerne og krukkerne, ja, der var virkelig meget kunst ud af det. Jeg kunne bedst lide den der krukke, som han bare sådan har formet til en and. Ja, det er bare vildt, at han bare sådan har en krukke, og så bare bøjer han den og former den.